og det er dejligt at se, at prinsen er nogenlunde på benene efter sin sygdom og sine operationer for nylig. Dejligt at se, at han glæder sig til at komme til fest hos sit ældste barnebarn. Og så blev der fløjtet og saluteret for prinsen, da han gik ombord. Og så bliver der taget en stor, stor gave ud af bagagerummet. Og at det hele. Og nu kommer de ud på og vinker. Hendes Majestæt Dronningen og Hans Kongelige Højhed Prinsen står henne bagerst på Dannebrog på Kongeskibet og vinker til nogle af alle de mange mennesker, som har taget opstilling her for at få et glimt af både regentparret og også prinsen, som jo fylder 18 år og som er aftens hovedperson i aften og ham, de alle sammen skal feste for. Nu kan jeg se, der kommer fødselsdagsgæster gående hen ad kajen. Og det er nogen, som I sikkert alle sammen kan genkende. Det er nemlig Hans Kongelige Højhed Kronprinsessen og børnene. Prins Christian og Isabella, prins Vincent og prinsesse Josefine. Og hvor er de dog fine i tøjet, både tvillingerne, prinsesse Isabella og prins Christian, med butterfly og det hele, parat til en fin 18-års fødselsdag. Allerførst ud af krone 14 er Hans Kongelige Højhed Prins Joachim, den stolte far. Han hjælper sin yngste datter, prinsesse Athena, ud af bilen, sin hustru, prinsesse Marie, sin søn, prins Henrik, og så mangler der nogen. Vi går på fløjen her engang. Tak skal I have. Nej, det gør jeg ikke. Der skal plads til også, at vi fejrer.
Jeg tror, jeg har orienteret ham mod andre valg end lige det. Så han har i hvert fald ikke nogen racerlicens. Nej, han går stadig i 3.G. Det skal han have lov at blive ved med. Fordi han er ordentlig hovedkurs i sommer. Og nu ankommer fødselaren i krone 16. Se, der kom han. Sammen med sin mor, grevinde Alexandra, og sin lillebror, prins Felix. Og nu slutter de sig til. Og her blev der sunget spontan fødselsdagssang for prins Nikolaj, efter at hans mor, grevinde Alexandra, sagde, at hun var pavestolt af ham. Og det er der ikke noget at sige til. Han er en sød og høj og flot fyr. Nu går han ombord på kongeskibet til sin 18-års fødselsdagsfest. Så man kan se et vidunderligt familiebillede her af hele den samlede prinsfamilie, som prins Joachim er ved at dirigere på plads nu, så de oppe øverst fra kan vinke ud til de mange mennesker, der har taget opstilling her. Prinsen og prinsessen og grevinden og prins Felix sammen med dagens fødselar, prins Nikolaj og hans små søskende, prins Henrik og prinsesse Athena. Det var så Billedbladets livesending her fra Amaliekajen. Fødselaren var den sidste, der ankom til kongeskibet. Så det er en lille og meget privat fest, som hendes majestæt dronningen holder for prins Nikolaj, som også fortalte, eller hans far afslørede, at han havde fået 4 jul. Og så alt det, der hører til den. Det fortæller vi om i Billedbladet i næste uge, eller i denne her uge, Billedbladet på torsdag selvfølgelig, når det udkommer, så er der alt om prins Nikolajs fødselsdag og hans fine gaver, og der er festen her på kongeskibet Dannebrog. Og næste gang vi sender live, det gør vi altså, som jeg sagde tidligere, allerede på onsdag, når vi igen står foran kongeskibet Dannebrog, når hendes majestæt dronningen ankommer til Bornholm.
Vi siger i hvert fald tak, fordi I kiggede med nu her på livesendingen fra Hans Kongelige Højhed, Prins Nikolajs 18-års fødselsdag. Tak fordi I kiggede med og på gensyn, og husk alt om fødselsdagen i Billedbladet på torsdag.